til at byde velkommen til Helle Marie Skovbjerg, som jo er professor MSO på Designskolen i Kolding, forsket i 10 år, blandt andet i stemningsperspektiver, altså hvordan begriber vi det, der foregår inde i legen. Og undervejs, når hun fortæller og beskriver, og også kommer til at lege her på scenen med et par makkere, så vil jeg gerne bede jer om at lytte med selvfølgelig og stille de spørgsmål, I har lyst til at stille, så sender jeg dem videre til Helle Marie Skovbjerg. Velkommen til. Tak for den varme velkomst, Anja. Og ja, tusind tak for invitationen her til uddannelsesdebatten. Det er noget, jeg har glædet mig rigtig meget til. Jeg synes, det er fantastisk, at legen er på dagsordenen nu som aldrig før. Det, jeg vil præsentere jer for i dag, det er på den ene side set en tematisering af nogle af de samtidstendenser, som gør sig gældende, når vi taler om legen, og en problematisering af dem. Og så samtidig så vil jeg pege på stemningsperspektivet, som Anja også nævnte, som en måde at tale om leg på og begribe legen på. Og i det hele taget så mit arbejde altså kendetegnende ved på den ene side set en udvikling af og sprogliggørelse af, hvordan vi taler om det her fænomen, og en dyb kærlighed til, hvad det er for noget, undring over, af, hvad det hele drejer sig om. Og så samtidig så er den sprogliggørelse dybt forankret i nogle meget konkrete eksempler, hvor mennesker leger. Så det er det, I bliver præsenteret for i dag. Jeg vil starte med et citat fra en tysk filosof, som har betydet rigtig meget i mit arbejde, og den måde, som jeg begriber legen fra. Og det er Friedrich Schiller, der i Menneskets æstetiske opdragelse siger følgende. Mennesket leger kun, når det i ordets fulde betydning er menneske. Og kun når det leger, er det fuldt, helt og fuldt menneske. Og det fine ved det her citat er, at Schiller på den ene side peger på, at når vi leger, så ser vi noget af det allermest menneskelige i os række sig ud. Og det er præcis i legen, at vi har mulighed for altså at vise det allermest menneskelige hos os. Og det, der er interessant ved det her citat, det er, at det i hvert fald insisterer på, at legen ikke kun er noget, der tilhører barndommen, men at legen siger noget grundlæggende om, altså hvad vi er for nogen, og hvordan altså er leg og liv altså hænger dybt, dybt sammen. Og I har sikkert prøvet det der med at være i en sammenhæng, og så pludselig lege med nogen, og igennem det, at I legede med dem, der så I sider af dem, som altså på en måde havde skjult sig, eller i hvert fald ikke havde vist sig så tydeligt. Så det, som Schiller viser os, det er, at legen muliggør, at vi kan vise, hvem vi er, og samtidig, at vi også kan udleve dem vi er, og at vi kan opleve, altså, hvem andre er. Og på den måde knytter jeg, og vil jeg knytte legen helt grundlæggende til vores eksistens, og altså ikke kun noget, der handler om læring eller alle de andre ord, der blev sagt her i morges, men at legen på mange måder er større. Yes. Så det er det, at der er, hvad kan man sige, afsættet for, det, for den måde, som jeg forstår og taler om legen på. Jeg vil indlede med at komme med nogle, altså i hvert fald en kritik eller nogle problematiseringer af den måde, som jeg kan se, at samtiden taler om leg på. Og altså nu står jeg her, og bag mig ligger 10 år, hvor jeg på mange måder sammen med altså mine tro legekammerater har arbejdet hårdt på at insistere på betydningen af leg. Og det har ikke altid været lige nemt, og man kan sige, en af grundene til, at det ikke altid har været lige nemt, har blandt andet været den samtidsforståelse af legen, som vi stadigvæk i nogen grad er vidne til. Og jeg har over sommeren med stor fornøjelse læst en tysk filosof, Rosa, som har sådan et begreb om aggressionspunktet som en måde at beskrive, hvordan meget liv bliver beskrevet på i dag. Og i aggressionspunktet, der fortæller vi om vores liv og på måder, hvor vi økonomiserer, vi spørger, om vi spilder vores tid. Det handler om at implementere rette strategier, vi rationaliserer vores tid. Og den type af definitionskraft på et fænomen som legen udgrænser på mange måder vigtige aspekter af legen og nyttiggør den måde, som vi taler om legen på. Og det seneste eksempel faktisk, som jeg
altså næsten slog mig på låren af grin over, men også synes var ja, virkelig trist, var her i morges, hvor en journalist i Godmorgen Danmark taler om, hvordan man så implementerer legen i skolen. Og det der implementeringsbegreb, der ja, står jeg helt af. Altså, der er en tendens til, at man tager definitionskraften på legen, og det gør man med et sprog, som hører altså, andre domæner til, som ligesom ikke indfanger alle de fine detaljer, der er ved legen. Og på mange måder, altså ved at være i det der aggressionspunkt, umuliggør, at vi kan forstå det menneskelige fænomen til dets fulde. Altså det er Rosas pointe, som jeg synes passer meget godt på samtiden. Og hvor det i høj grad handler om, at den måde, vi så beskriver legen, eller legen bliver beskrevet på, der er det i højere grad noget med at beherske det menneskelige fænomen, frem for egentlig at bruge alle dets kvaliteter. Og det er jeg jo selv sagt altså rimelig kritisk overfor, kan jeg godt love jer. Ja. Og en af grundene til, at jeg er kritisk over for det, altså peger egentlig på det, jeg indledte med at sige, den her stærke forbindelse mellem altså leg og liv, eller leg og eksistens. Og når vi primært altså, taler om legen fra det her punkt, fra aggressionspunktet, jamen så altså, kommer det blandt andet til at betyde, at vi udgrænser vigtige dimensioner ved legen, og vi får med Rosas ord altså et stumt forhold til livet. Alt det, der egentlig er vigtigt, det er ikke det, vi taler om, men vi kommer til at tale om, ja, implementeringsstrategier. Og der altså, har jeg i nogle år efterhånden arbejdet på at udvikle en anden måde at tale om det, at tale om legen på, hvor jeg blandt andet har altså, brugt tid på at udvikle et sprog, der er måske i højere grad altså nærmer sig ja, poesien, hvis jeg skal altså, ja, tale højt om det, og det mere sådan æstetiske perspektiv for at kunne gribe det her. Og jeg plejer at bruge sådan en jellycake-metafor til at beskrive altså, den type af sprog, som jeg tænker er centralt, når vi skal tale om legen. Og I skal forestille jer, altså I står med sådan en kage fra I ved, 80'erne, i de der bedste forsamlingshusfester, der kom der sådan en kage ind, og helt grøn, og når man så sådan ligesom trykkede lidt på den, så stod den sådan og dirrede. Og så skal I så forestille jer, at I står og holder den her kage, og bliver, altså holder vi for stramt om legen med et, hvad kan man sige, voldeligt og aggressivt sprog, så vil vi smadre den, men samtidig så kan det heller ikke nytte noget, at vi ikke forsøger at holde om legen, så kommer vi jo ikke til hverken at forstå, hvad det er for et fænomen, eller komme det nærmere. Så vi må ligesom sådan nænsomt holde om den her kage, på trods af alt dens blæveri og vanskelighed, så er det ligesom det, som mit arbejde simpelthen handler om at forsøge at gøre. Yes. Jeg vil så insistere på, at vi må have et andet sprog, der rammer den erfaring, som legen er. Vi har alle sammen stået i leg og haft den der oplevelse af, hvordan vi forbinder os til livet, når vi er der, op til andre mennesker og til ting og sager. Og vi må have et sprog om det, som rammer den erfaring af at stå lige præcis der. Yes. Og det er i det perspektiv, jeg arbejder med, så blevet til leg som stemning. Og det, jeg vil gøre nu de næste slides, det er at altså, folde det der stemningsbegreb ud. Og jeg håber, I vil være tålmodige med mig. Hvis I har spørgsmål, som Anja sagde, så kan I stille dem ude i chatten, samtidig med, at jeg taler. Yes. I det her stemningsperspektiv, der er der først og fremmest fokus på legen som en forbindelse til mennesker og til verden og til ting. Altså at legen er meget mere end altså noget, der handler om læring eller noget, der handler om at være knyttet til en uddannelseskontekst. Legen er altså tæt forbundet til livet, som jeg indledte med at sige. Og der er altså tale om et almindeligt menneskeligt perspektiv, og det vil sige, at legen ikke alene er knyttet til barndommen eller er ejet af barndommen, men det er noget, der siger noget altså vigtigt om, hvad vi er for nogle slags. Jeg læste en undersøgelse for noget tid siden om, at danskerne er dem, der har rekorden i at gå til hobbies. Så vi går til alt muligt og skaber på den måde altså nogle rum, eller sådan kan man i hvert fald tolke det, hvor vi kan forbinde os til andre mennesker og til ting og sager og til os selv, igennem noget, vi interesserer os for. Uden at altså, vi nødvendigvis bliver altså, klogere af det, eller hvad ved jeg, men at vi i det der rum kan opleve os selv. Yes.
Der er fokus på legens værdi. Altså, det betyder ikke, at jeg ikke anerkender, at legen er godt for alt muligt, men det, den måde, jeg er interesseret i at tale om legen på, der er det først og fremmest altså, ud fra en dyb kærlighed til det fænomen, som en værdifuld måde at tale om det at være et menneske på. Der er fokus på deltagernes legekraft. Jeg taler ikke om fri leg, og jeg håber, at vi i fremtiden altså holder op med at bruge det begreb. Det er forfejlet, det vil I blive klogere på. Om et øjeblik, jeg taler om deltagernes legekraft, eller at legen er deltagerdrevet. Det vil sige, det er dem, der er med til at definere, altså, hvad vi skal. Der er fokus på relationerne deltagerne imellem. Leg er i høj grad en aktivitet eller en samværsform, som knytter sig til det at være sammen med andre. De fleste børn, jeg kender, vil i hvert fald rigtig, rigtig gerne lege sammen med andre, og det gælder jo også de voksne. Der er fokus på i det her perspektiv på legen som fænomen. Det vil sige, at jeg er enormt interesseret både i diversiteten af alle mulige typer af lege, der folder sig ud, og jeg er i udgangspunktet interesseret i dem, uden at jeg bedømmer, altså hvorvidt de altså er godt for noget. Jeg plejer gerne at sige, at der findes ikke dårlig leg, for det holder op. Dårlig leg er som regel noget, der bliver bedømt af dem, der er udenfor. Så leg, der er, må ligesom være god leg, ellers så holdt det op med at være. Der er fokus i det her perspektiv på legens diversitet. Vigtigheden er, at vi ikke udgrænser nogen lege, og vigtigheden er, at vi ligesom er interesseret i det, altså i den måde, som legen nu altså ligesom virker på, og så er vi interesseret i at kunne sige noget om det, eller prøve at nærme os de fænomener, ligegyldigt om det det, man traditionelt kunne kalde de onde lege, eller dem, der altså på mange måder overskrider sådan moralske kodeks for, hvordan man burde opføre sig. Jeg mener, vi bør være interesseret i hele paletten af alle mulige typer af lege, og sikre, at alle mennesker får adgang til dem. Yes. Nu er det faktisk sådan, at jeg har inviteret to af mine gode legekammerater til at hjælpe mig med at indlede den her snak hen imod, hvad stemningsperspektivet er for noget. Og det er Mathias og Heidi, som kommer. Hvis vi nu havde været her fysisk, så ville jeg have bedt jer alle sammen om at lege med. Fordi på en måde, så giver det ikke rigtig mening at tale en hel masse om leg, uden i hvert fald at komme i gang en lille smule med at lege. Og jeg vil illustrere det her stemningsperspektiv igennem en leg, som jeg holder meget af, som er, det er faktisk Mathias, der har lært mig den, som hedder hypnoselegen. Og legen er god til at illustrere, hvad kan man sige, nogle af kernekvaliteterne ved legen. Ja. Og legen går ud på, at Heidi, hun er den, der hypnotiserer Mathias, og det gør hun ved at bruge sin hånd, så hun sætter sin hånd op foran Mathias' ansigt, hvis hun ellers gør, som jeg siger, og så styrer hun Mathias rundt. Yes. Og det gør man så en rum tid, og når man har gjort det en rum tid, så skifter man sådan. Der er ligesom en pointe i, at først hypnotisere den ene, og så hypnotisere den anden. Yes. I det her legeperspektiv, der arbejder jeg med tre dimensioner ved legen. Den første dimension, som I ser her på sliden, er det, jeg kalder legemedie. Og legemedie er begreb for alle legens redskaber. I den her leg, hvor Mathias og Heidi de folder hypnoselegen ud, der agerer hånden i høj grad altså redskab for det, de gør. Så uden hånden, der er legen umulig. Og det er sådan, i alle lege er der en eller anden type af redskab på spil. Ja, og det vil jeg folde ud på en af de næste slides. Den næste dimension ved legen er det, jeg kalder legepraksis, og det er sådan, at legen er fyldt af praksis, det vil sige handlinger. Og i det her tilfælde, der kan handlingerne være altså forsigtige handlinger op foran Mathias' ansigt, men det kan også være mere udforskende handlinger, der gør, at han altså pludselig ligger på gulvet. Og så praksis, legepraksis er begreb for legens handlinger. Og det muliggør så den sidste dimension i stemningsperspektivet, som jeg kalder legestemning, som er den her oplevelse af at være i lege. Og nu er det en lidt kunstigt setup her, og jeg kan ikke helt sige, om de er i legestemning, men altså pointen er, at man har et redskab, og det gør man noget med, og det muliggør, at man kan opleve altså legestemning.
Tak til jer. Og det, jeg vil gøre på de næste slides nu, det er at folde de her tre dimensioner ud, sådan at I bliver lidt klogere på, altså hvordan, både hvordan de er så at sige sig selv, men også hvordan de hænger sammen. Fordi den anden pointe, jeg lige skal huske at sige, det er, at når Mathias og Heidi leger den her hypnoseleg, så skaber de det, jeg kalder en legeorden, hvor altså nogle ting giver mening at gøre, andre ting ikke giver mening. Hvis Mathias eksempelvis lige pludselig begyndte at slå koldbøtter eller værmøller, så vil Heidi sikkert tænke, hvad laver du? Det er ligesom ikke det, vi altså er i gang med. Så pointen er, at lege, altså legens redskaber og legens handlinger ligesom er med til at skabe en form for Huizinga vil kalde det en magisk cirkel. Bateson taler om framing, men altså, og jeg taler om orden, altså at man, der er ting, der ordner sig på bestemte måder, som man bliver nødt til at leve op til, for at man kan være i den type af leg. Der dur det ikke, at man begynder at gøre andre ting i det her tilfælde. Okay, jeg går lidt videre, og det første, jeg vil sige noget om, er det, jeg kalder legemedie. Begrebet er skabt med henblik på at stille ind på, at alle typer af lege har en eller anden form for redskab altså involveret i sig. Og det er vigtigt, at legemediebegrebet altså skal forstås altså både som et begreb, der altså rummer altså helt fysiske, konkrete artefakter. Jeg har taget nogle af dem med her. Altså både en eller anden klam hånd og noget sand og min legesager på mit kontor, og det kan sådan, de der fysiske artefakter kan sådan set i princippet være alt. Men legemedierne kan også, eller redskaberne til lege, kan også have mere immateriel karakter, som for eksempel en eller anden altså Føtex-sang, man har hørt i tv, eller altså et eventyr, man har fået fortalt, da man var barn, eller ja, I kan selv finde på mere, ikke? Altså nogle altså redskaber, man tager i brug, som har mere sådan immateriel karakter, men som i høj grad altså kan bruges ind og være drivkraft i de legesituationer, som man gerne vil skabe. Ja, så det var ligesom legemedierne. Det er vigtigt at sige her, at i det her perspektiv, der udgrænser jeg ikke i udgangspunktet nogen altså legemedier. Nogle gange så er et lille kinderæg altså helt vildt fantastisk til at skabe legesituationer. Andre gange altså, kan det være et eller andet stykke trælegetøj. Andre gange igen kan det være en eller anden app, som altså muliggør, at jeg kan skabe en situation sammen med mine venner. Så at det der er altså det, der siger noget om kvaliteterne, handler i høj grad om de virker. Og det betyder, at vi ikke i udgangspunkt altså dømmer nogle legematerialer ude. Vi inviterer alle dem ind, som ligesom kan altså muliggøre, at vi kan skabe en situation, som er spændende. Yes. Jeg går lidt videre og er kommet til legepraksis. Legepraksis angår, som I fik indledningsvis fortalt, altså handlingerne. Og det vil sige, de typer af handlinger, som Mathias og Heidi de udfører, det er ligesom dem, der sådan driver legen frem. Og hvad hedder det? De her handlinger, de har en eller anden form for rytme over sig. Nogle gange er de taktfulde og forsigtige, andre gange er de sådan udtryksfulde og vilde. Det kommer an på altså sammenhæng, man er i. Hvad er det for en legeorden, der ligesom er med til at definere, hvad for nogle handlinger, der er meningsfulde i den her sammenhæng. Og hvis I lagde mærke til det i starten, da Heidi og Mathias de legede, så startede de ligesom en lille smule forsigtigt ud, hvor man kan sige, at deres handlinger var i højere grad altså båret af noget taktfuldt. Og afslutningsvis altså var handlingerne altså mere udforskende af den legeorden, som de havde gang i. Og det er præcis pointen. Altså at den her rytme bør vi være interesseret i, og den siger noget vigtigt om, altså hvad legens handlinger er for nogen. Og I har sikkert også overværet børn, som ligesom har haft en eller anden ting, de har gjort igen og igen og igen og igen. Og det har så afløst sig af det, som jeg kalder altså brudet. Så alle de her typer af handlinger, som jeg har skrevet her på sliden, altså flytter, henter, tæller, spiller, bygger, slapper, åbner, passer, laver, underskriver, vasker, mener, veksler osv., er bud på alle de typer af handlinger, der kan være i lejen. Man kan sige, der er ingen handlinger, der ikke kan muliggøres på den ene eller den anden måde, når vi leger. Og de her handlinger kan, som jeg sagde, altså have forskellige typer af rytmer ved sig. Og det vil jeg prøve at illustrere nu med en lille leg. Og jeg håber, publikum er med mig, både ved skærmen og også her i salen. Og
Hvis nu vi siger, at hvis nu vi leger, at jeg ligesom er den, der sætter handlingstakten, og så starter I med at klappe med mig. Og det er som regel sådan, lege starter. De starter med enkle handlinger. Der er nogen, der ligesom sætter rytmen, og så følger de andre med, og det gør de i en eller anden rumtid. Og så er vi enige om, at på et tidspunkt, så bliver det her rimelig kedeligt. Så derfor så er jeg selvfølgelig brug for, at I kommer på banen og hjælper mig med, at der kan komme nogle brud. Så det, jeg beder jer om nu, det er at bryde, sådan som I gerne vil. Perfekt. Yes. Så pointen er her, at de fleste lege er, altså er kendetegnet ved det her sådan kor af flerstemmighed, hvor alle på den ene side set har en sans for altså den takt, der ligesom foregår en gang imellem, men også er klar over, at de skal på banen og byde, noget, byde sig til og byde ind med, hvor altså handlingerne kunne gå hen. Og man kan sige, når de starter med at lege, Heidi og Mathias, så har de altså et legemedie, og det altså gør de noget med i rytmer, der ændrer sig alt efter, hvor de er i legen. Og det muliggør sig samlet set, at de kan komme i det, jeg kalder legestemning, som er den sidste del af triaden. Og det er måske lige vigtigt at sige, at altså, der er nogen, der godt kan stejle en lille smule over det her stemningsbegreb, fordi hvorfor taler du ikke om følelser, eller hvad er det for noget? Og der er det vigtigt for mig at sige, at når det er stemning, så har det været fordi, at masser af empiriske feltarbejder, jeg har lavet, der er det meget indlysende, at det ikke er en følelse, der er inde i nogen, eller en atmosfæriske forhold, der er uden for nogen. Men det er så at sige noget, der opstår i samspillet mellem de mennesker, der er med i lejen, de materialer, der indgår, de ting, man gør, osv. Og det er ligesom der, at stemningen så at sige stiger op. Det, der er kendetegnende ved stemningen, det er, og det, nu var det ikke så tydeligt illustreret af jer, for det var lidt setup, ikke? Men det, som der er ved stemningen, det er, at der er noget, vi sådan ligesom kan have en fornemmelse af er på vej. Noget, vi glæder os til, noget, vi rækker ud efter, men vi er ikke helt klar over, hvad det kommer til, og hvad det bliver til, hvad det kommer til at ende med. Og det er den der åbning mod noget, vi ikke helt ved, hvad er, men som vi håber på er godt, som er kendetegnende ved stemningen. Så der er noget, vi sådan ligesom ved. Mathias og Heidi, de er jo godt klar over sådan nogenlunde, hvad det ville, hvad der ville komme til at ske, men der er jo også masser af muligheder i det der rum. Og den måde at forbinde sig til verden på, det er jo det, som Rosa kalder det ukontrollerbare, altså hvor vi forbinder os til noget, vi på en måde muligvis godt ved, hvad kan blive til, men som vi ikke helt kan definere 100%. Det er det rum, som altså lejen altså muliggør, at vi kan være i, og det er det rum, der er altså super interessant at tænke over, hvordan vi kan sprogliggøre. Yes. Så altså i den her lejens stemning, der er man tunet ind på en måde over for verden, hvor man er ude efter at udforske det der mulighedsrum, som man måske tror bliver sådan her, man ikke rigtig sådan helt ved, hvad ender med. Og når Mathias han lader sig hypnotisere, så må han altså have tillid til, at det menneske, han står overfor, ved ham det godt. Han må også have mod til at sige ja og håbe på det bedste. Og Heidi må altså med Løstrups ord håndtere det der hjerte, der ligger i hendes hænder, på en måde, der er respektfuld over for det menneske, der, som Heidi står overfor. Så det rum, der er på mange måder lejens rum, og som er, altså, som er meget større end noget, der kun hører barndommen til, og noget, der kun er knyttet til læreprocesser. Det håber jeg er rimelig klart nu. Yes. Jeg vil sige en lille smule mere om, hvad det her stemningsbegreb er for net, og så vil jeg gå over til at prøve at sætte de her tre perspektiver i stemningsperspektivet sammen, så når I også kan se, hvad det hele skal føre til. Det, der er vigtigt med stemning, det er at sige, at det er stærkt knyttet til handling. Så det vil sige, at det er igennem handlingerne, der muliggør, at vi kan opleve den stemning. Så hvis der ikke var nogen handlinger i den leg, I lige havde overværet, så ville stemningen være umulig. Så man handler sig ligesom ind i et stemningsrum, kunne man sige. Ja.
Stemning er i høj grad knyttet til sammenhæng, det vil sige, det er den lejeorden, de handlinger, vi laver inden for den, de materialer, vi bruger, og dem, vi er sammen med, der ligesom er med til at sige noget om, hvad det er for en type af stemning. Derfor er det også enormt svært som forsker faktisk at altså både at definere og beskrive andre stemninger, der er det ret nemt, hvis man selv er med i det. Derfor bruger jeg også rigtig meget af min tid altså som legeforsker på faktisk at være altså dybt involveret i at lege selv. Yes. Stemningerne er, som jeg også lige altså berørte kort, altså præget af en åbenhed over for, hvad der kommer til at altså ske. Så man må på en eller anden måde række ud og sige ja til noget, man ikke rigtig ved, hvad er. Så sådan noget med at være, altså vil kontrollere eller vil være kritisk over for, hvor går det her hen, vil styre det, det er ret vanskeligt i lejens stemninger. Så man må have mod til at sige ja til noget, man ikke ved, hvor ender. Og derfor plejer vi også i lege-communityet altså at beskrive os selv som modige, og vi dyrker modet igennem det, at vi leger. Ja. Godt. Så har jeg her taget en reference til Nietzsche med, som, hvor han på et tidspunkt i Erumo skriver, at du kan ikke være et pindsvin hele tiden. Og pointen er, at i det der mod og det der med at række ud til den anden, der kan det ikke nytte noget, at jeg holder for meget på mit. Hvis jeg gør det, så kommer jeg ligesom aldrig til at være en god legekammerat. Og derfor ser I også børn, når de leger, så er der de her sætninger imellem forslag om leg, som er ja og. Altså at de ikke siger nej til noget, og derfor kan en banan pludselig være en flyvemaskine, samtidig med, at der er pirater på vej ind for højre. Så den flerstemmighed og det at egentlig at sige ja til det meste, er i høj grad det, der er kendetegnende ved lejens stemning. Yes. Så det, jeg skal gøre nu, det er at præsentere fire måder at tale om de her stemninger på. Jeg håber også, at I lagde mærke til, at på den sidste slide, der skrev jeg stemninger flere gange, fordi pointen er, at der ikke bare er én, men der er faktisk mange stemninger. Og i mit arbejde, der har jeg så beskrevet fire arketyper af stemninger. Det vil sige fire måder, hvor vi kan beskrive det her forhold mellem altså et redskab, en handling og en stemning. Og I skal ikke forstå de her fire stemninger, altså alt for sort og hvidt. Altså der er alle mulige gråtoner i dem, men det er fire måder, hvor vi kan, altså, som vi kan bruge til at tale om, om det fænomen, som jeg prøver at beskrive. Yes. Og pointen er altså, at i de slides, jeg vil vise jer, at jeg vil sige noget om forholdet mellem altså redskabet, handlingen og stemningen. Og den første slide, I bliver præsenteret for, hvis I kigger op i, det må så være venstre hjørne, højre hjørne, men altså op i hjørnet, ja, der er det første ord, I møder, det er glid. Og glid er altså ordet for den type af handling, vi er ude i at beskrive. Og den peger så på det, der hedder, den stemning, der hedder hengiven. Så altså pointen er, at jeg har et redskab, og det handler jeg med på glid. Agtig façon, og så vil jeg opleve altså en hengiven stemning. Og det, der er kendetegnende ved den her første stemningstype, det er, at gentagelsen er i centrum. Så det er som regel der, hvor, altså, det er som regel der, hvor indgangen til leg er, hvor man tager en handling, og så gør man noget med den igen og igen og igen og igen, og det er kontinuitet, rytme, takt, der er i centrum. Det handler om at få det, man altså skal til at gøre i gang med at blive etableret. Man må sige ja til det, der allerede er, og man skal ikke lave så meget om. Og et godt eksempel på det, at i en af mine feltarbejder, jeg har været meget interesseret i dukkeleg og alle mulige måder, som børn leger dukkeleg på. Og der møder jeg så en 4-årig pige, som hedder Nelly. Og jeg møder hende hjemme hos hendes forældre, hvor vi så altså leger dukkeleg, altså rigtig mange lørdag formiddag. Og det, der ofte skete, når jeg kom hjem til hende og skulle lege dukkeleg, det var, at hun udførte altså den her type af glid handling, hvor hun altså tog dukken op, hun vuggede dukken, hun puttede dukken i vuggen, hun puttede sutten i munden på dukken, hun vuggede vuggen. Hun tog dukken op, hun puttede sutten i munden på dukken, hun vuggede dukken, hun puttede dukken i vuggen, hun vuggede vuggen. I kan næsten høre det, ikke? Altså, at de der gentagelser altså næsten blev et stykke musik, som hun udførte igen og igen og igen, for at blive fortrolig med
eller det kunne jeg sige for at blive fortrolig med, de handlinger, som kunne sætte hende i den her hengivende stemning. Og det er i høj grad det, altså de helt yngre børn gør, det er, at der er gentagelsen i høj grad i centrum, og man kunne læse det som om, at det er en måde at få kendskab til de kulturelle sådan, udtryksformer, der ligger rundt om, altså dukkeleg. Når man så bliver lidt større, så gør man nogle andre ting, det vil jeg vende tilbage til. Ja. Så det er i høj grad, altså den her type af lege, stemning er i høj grad noget, vi ser ved altså dukkelejer, legoleje, perleplader, tegne, spille mur alene. I princippet kan det være alle typer af lege, hvor man skal øve sig i at få, altså få udøvelsen i kroppen, så at sige. Men det er klart, at det kan man ikke blive ved med altså hele tiden, fordi så bliver det sådan ret kedeligt. Og derfor så skifter jeg så til den næste stemning. Så den første var altså glidpraksis, som fører til hengiven stemning. Yes. Den næste stemning er i høj grad det, når både børn og voksne begynder at kede sig, så rejser de sig op, og så er det ligesom, at så skal kroppen steder hen, og der, den skal man gøre noget med, fordi det, at man har brug for at flytte fokus. Og der er den her stemning så det, jeg kalder højspændt, og den type af handling, som man udfører for at komme i højspændt stemning, er det, jeg kalder skift. Og det er i høj grad de lege, som, altså, hvor man bruger altså, sin krop, som for eksempel trampolinleje, eller man hopper, går hen til en sten og hopper op på stenen og hopper ned, eller man klatrer op i et træ og hopper ned fra træet, hvor det her med at komme på usikker grund rent kropsligt og udforske for meget og for lidt i forhold til, hvad jeg kan, og og hvor det med at få kroppen på usikker grund er det, der ligesom skaber stemningen. Skiftet sker i høj grad igennem altså skift i fart og retning og højde. Så hvis I tænker på en vild rutsjebanetur i Tivoli, så det fede er ikke, at det bare går hurtigt hele tiden. Det fede er præcis, eller det, der skaber den der stemning, er præcis skiftene mellem. Altså, I ved godt lige, når man kommer ud af eller væk og klar til at komme ind i dæmonen i Tivoli i København, jamen så kører man sådan, ja, og så går det ellers derudad, ikke? Så det skiftet mellem det langsomme og det hurtige, der faktisk muliggør, at jeg kan opleve den her type af legestemning. Yes. Så det var altså de to første, og vi fortsætter til den næste, som har fremvises som handling, og fører til den opspændte stemning. Og den her type af legestemning er i høj grad knyttet til altså den sociale forbindelse, man kan have med andre, når man for eksempel leger, optræder lege, X-faktor lege, cirkus lege, altså der, hvor man stager sig selv, udfører noget, hvor man har brug for et publikum, der enten skal håne en for sjovt, eller klappe med en og hue, men hvor man har brug for de andres bedømmelse af det, man har gang i. Så på den ene side set, så gentager man for at være en del af noget socialt, og på den anden side set, så har man brug for at vise sig selv altså i det sociale. Der er ikke noget værre end de der altså, legekammerater, som bare danser danseserien, ligesom man selv har gjort 100 gange. Man vil se dem. Man vil vide, hvad de er for nogen. Man har brug for, at de skal give sig til kende. Lidt ligesom da vi indledte vores klappeleje, der gav I jer til kende på alle mulige måder. Der kunne jeg i hvert fald få en stærkere fornemmelse af, hvad I var for nogen. Og det er præcis det, der er på spil i den her type af stemning. Altså den opspændte stemning, at man gentager noget på den ene side set, men man også har brug for de andres øjne til at bedømme det. Så publikum spiller en stor rolle i den her type af legestemning. Ja. Alright, den sidste, som jeg plejer at kalde den frække dreng i klassen, fordi det er ofte den, der, når jeg indledte med kritikken omkring samtidens tendens til at være i det her aggressionspunkt, så er det i høj grad den her type af stemning, som ofte udgrænses, altså både i de pædagogiske institutioner, men også i vores altså liv mere generelt. Det, der er kendetegnende ved den her type af stemning, det er, at overskridelsen er i centrum. Så det vil sige, vi gentager noget i starten, men det handler egentlig hele tiden om at overskride det, vi lige har gentaget. Så alt det der med at overskride sociale koder, eller spyt og kaste med vand, eller sige grimme bandeord, eller tweake en eller anden situation, som simpelthen altså, er ved at blive for kedelig,
det er i høj grad de her, altså den her stemning kendetegnende ved. Der er en forventning om, at man skal overskride sig, og I kender godt den der situation, hvor der er nogen, hver I er til en fest, og der er nogen, der har sagt en joke. Den joke, der så kommer efter, den skal ligesom være lidt mere vild, end den, der kom før. Så der er det der med at overgå og altså at overskride det, der lige var før. Det er i høj grad drivkraften her. Ofte er det sådan, at hvis jeg står uden for den her type af stemning, så kan det være enormt svært for mig at forstå, og det kan også være enormt svært for mig at komme ind. I kender også godt det der med, når der er nogen, der får et grineflip, som man ikke selv er med i, så kan det være enormt vanskeligt sådan ligesom, ja, at komme ind, og det kan også være enormt svært at få adgang til de mennesker, de er ligesom bare et eller andet sted, hvor de ikke er til at komme i kontakt med. Og jeg plejer gerne at sige til forældre, der spørger mig, hvad skal vi gøre, når vores børn er sådan der, vi skal vende ryggen til, det tager som regel kun 5 minutter. Det er virkelig hårdt at være den her legetype eller den her type af stemning i for lang tid, så det går over. Men prøv jo ikke at stoppe det, for det er umuligt. Ja. Så I kan godt se, det håber jeg, I kan se, at den her type af stemning for så vidt kan være i alle typer af lege. Den er ikke nødvendigvis knyttet til altså perleplader eller fodbold eller dukkeleje, eller hvad ved jeg, den kan sådan set være, altså gøre sig gældende i alle typer af stemninger. Det handler om at finde ud af, hvad er det for nogle kulturelle koder, som jeg kan overskride for at opnå den her stemning. Og den er fantastisk at være i, og er ofte altså en, der bliver brugt som en slags benzin, når tingene er ved at være lidt for altså kedelige, så kan man gå til den stemning. Og det, der selvfølgelig er altså centralt at sige, det er, at de her 4 stemninger er arketyper, så de har alle mulige nuancer ved sig. Man er som regel ikke i én type af stemning, men de fleste lege indeholder altså alle sammen, hvor man starter et sted og bevæger sig rundt i de her forskellige måder at være stemning på. Så skiftet betyder rigtig meget, hvis vi skal altså designe situationer, som muliggør altså, de her stemninger, så er det vigtigt, at man har mulighed for at skifte. Hvis man kun designer for en type af stemning uden de her skift, så bliver det hurtigt rigtig kedeligt. Så, og det fører mig videre til den her altså dramaturgi, at legen har en dramaturgi, som vi sådan kan afkode over tid, og det er vigtigt at interessere sig for. Og vi må selvfølgelig finde ud af, hvad det er for nogle ordninger, der er i de her stemninger. Yes. Alright, nu tror jeg, at det er ved at være der, hvor jeg sådan skal samle op. Så altså det, jeg har fortalt jer om i dag, det har på den ene side set været altså den her insisteren på, at leg og liv hænger altså stærkt sammen, og vi bør interessere os for legen altså i de her eksistentielle perspektiver. At der stadig er i vores samtid en tendens til at tale fra det her aggressionspunkt, som jeg har talt om, og at jeg stiller mig altså kritisk over for det, og tilbyder jer så stemningsperspektivet som en anden måde at tale om det på. Det, jeg selvfølgelig håber, det er, at næste gang, at I er altså, i en legesituation, at I så vil tænke på de her stemninger, både som nogen, I kan udforske, ja, og som nogen, I kan altså kigge på andres lege igennem, og jeg håber, at I så vil opleve, at det ligesom får altså perspektivet og repertoireet af det, I kigger på, til at udvide sig. Hvis I vil læse mere, så er der en række litteratur, I kan gå til, og nyest altså den her Framing Play Design, som er en bog, jeg har skrevet i samarbejde med gode legekolleger fra designskolen, hvor jeg er ansat. Og så vil jeg bare lige sige ganske kort, at jeg også er involveret i 2 forskningsprojekter, som arbejder med alt det her på en meget konkret måde. Det ene forskningsprojekt hedder Må jeg være med sammen med, som er i samarbejde med en række forskningsinstitutioner og 2 folkeskoler i Aarhus Kommune, der handler om at undersøge, hvordan vi kan skabe inkluderende legemiljøer i indskolingen. Og det andet projekt, Playful Learning, undersøger altså pædagog- og læreruddannelse, og eksperimentere med, hvordan vi kan gøre altså undervisningen på de 2 institutioner, hvordan vi kan bruge legens kvaliteter til at gøre dem så vedkommende som overhovedet muligt. Og det tror jeg var det, jeg havde at sige. Tak fordi I lyttede med. Tak for det. Det
Det er interessant, det der med at udvide vores sprog for legen. Og nu fik du sagt før, det der med fri leg, det var sådan set ikke et udtryk, du er fan af. Hvad er det lige præcis? Altså, tag mig lige med ind i det. Er det fordi, al leg bør være fri, eller er det fordi, at så rammesætter vi? Eller fortæl mig, hvorfor? Af mange grunde. Altså, den ene grund handler om, at når jeg præsenterer den her legeorden, så bliver det meget klart, at der er ikke noget frit i det. Mm. Der er organiseringer, der er orkestreringer. Mm. Og det er ligesom at have indsigt i det, og kunne mestre det er centralt. Og den anden ting handler om, at der jo er en historie i den pædagogiske praksis om, at de voksne skal holde sig væk fra børns lege. Og altså al forskning, blandt andet nogle af de forskningsprojekter, jeg er involveret i, viser, at altså, børnene faktisk rigtig gerne vil lege med de voksne. Så når jeg siger, så er der fri leg, så betyder det, at jeg aner ikke, hvad fuck I laver. I går bare ud og you do you. Ja. Ja. Okay, godt så. Tak for den indsigt. For jeg kunne se, at der var nemlig en lærerformand hernede, som sagde, what, hvad skal jeg så sige? Men det skal vi vende tilbage til senere, og det vender vi tilbage til. Jeanette Ringgaard, du har siddet her og modtaget alle de spørgsmål, og tusind tak for dem, som er tækket ind i Q&A-feltet. I bliver ved med det, fordi det er jo hele meningen. Det er sådan, vi går i dialog. Det er jo altså et folkemøde om uddannelse, ikke? Det skal vi lige huske. Hvad er det, du faldet over? Hvad skriver folk? Jamen, der er rigtig mange spørgelister derude, og det går både på noget med, hvad leger du egentlig selv, Marie, men også nogle spændende spørgsmål, der lyder sådan her, blandt andet fra Claus Testrup, som jeg selv er legeforsker. Ja. Men hvordan støtter vi så lærere og pædagoger? For de har jo en kæmpe magt i forhold til at rammesætte og understøtte de her legestemninger. Ja. Det synes jeg måske er det vigtigste spørgsmål, også til den målgruppe, der sidder ude i dag. Og det sidste, det er... Ikke for mange spørgsmål på en gang, så vi kan ikke rumme det. Lad os lige tage det der spørgsmål. Hvordan støtter vi i virkeligheden? Ja, hvad gør en klog? For det første, så er det helt vildt vigtigt, at lærere og pædagoger ved noget om leg. Og det vil sige, på den ene side set, kender til nogle af de problematikker, som jeg har talt om i dag. Hvad er det for en sprog, vi har om legen? Hvordan stiller jeg mig i forhold til legen? Altså viden om leg. Og det andet, det er at ture og eksperimentere med både at være i leg med børnene, være på kanten af legen, og måske også lege med de kolleger, man har. Vi har rigtig gode erfaringer med altså at skabe nogle rammer, hvor voksne faktisk altså, øver sig i igen at komme tilbage til at være legende personer. Og det altså, har vi god erfaring med, fordi de så træder ind i et rum blandt børnene med en større forståelse for altså, hvad det meningsfulde er for dem. Og det var jo faktisk det spørgsmål, du også fik. Hvad leger du selv? Og det handler jo ikke så meget om, hvad leger du egentlig, men mere måske, hvordan gør vi så? Ikke? Ja. Fordi der er mange af os, der måske lige kan finde ud af at stå her og lege på en scene, eller spille en fodboldkamp, og på den måde konkurrere med hinanden. Men hvad er det ellers, vi gør? Jamen altså, jeg tror, som jeg også sagde i oplægget, at vi leger egentlig i masse sammenhæng. Altså den her pointe om hobby, synes jeg faktisk er ret god. At vi har masser af platform, hvor vi egentlig er sammen om noget med nogen, som vi godt kan lide. Og så det der så selvfølgelig er interessant, som kunne sådan skubbe tilbage, det var de der hobbies, hvad er det så for nogle praksiser, der er der? Hvor føler jeg mig mest tryg i de fire? Er der nogen, jeg kunne prøve af, som jeg ikke er så tryg med? Vi har for eksempel lært i Må jeg være med-projektet, at pædagogerne, de pædagoger, vi arbejder med, de bryder sig ikke om den tredje praksis, altså den, der hedder fremvise, og så altså den opspændte stemning. Men når vi så spørger, hvad det er for nogle lege, de tilbyder børnene, så er det rigtig mange af de lege. Og så er det jo klart, at de egentlig ikke bryder sig om at være med. Så hvad vil der ske, hvis de begyndte at tilbyde børnene nogle rammer, hvor de faktisk også selv havde lyst til at gå ind og være med? Og det er noget af det, vi eksperimenterer med. Og så vil jeg bare sige, at det er jo noget med, vi er nok født altså med evnen, men vi skal jo blive ved med at holde altså den ved lige, ellers ender vi med at blive rimelig rustne. Så ja. Og det er så der, hvor vi går til hobbyet. Yes. Ja, godt. Tusind tak skal du have for indsigten og for at give os et sprog om legen. Det skal vi bruge de næste par dage. Tak. Og meget mere. Tak for tak. Det. Tak. Og velkommen til et begavet og interessant panel, jeg har fået samlet mig her. Stefan Hermann, rektor på Københavns Professionshøjskole og formand for Professionshøjskolerne. Derfor, hvad kan vi sige, den som formelt er ansvarlig for alt det der uddannelse, vi laver med pædagoger og lærere og alle dem, som skal ud og lege med vores børn, som måske har svært ved at finde et sprog for det. Ellen Trane Nørby, velkommen tilbage til scenen. Undervisningsordfører for Venstre, tidligere børne- og undervisningsminister Jacob Mark, undervisningsordfører for SF. Der kom vi lige over på den anden side af fløjen i dansk politik. Og lakserytter, også kendt som Rasmus Kolbe, en YouTube-stjerne og en professionel lejer.
Det kan vi godt sige. Det kan vi godt sige. Du har tegning som dit gebet. Og skulle der nu sidde en enkelt voksen derude og være en lille smule ude for målgruppen og ikke rigtig kende dig, så fortæl lige, hvem er det nu, din målgruppe er? Min målgruppe er 8-14-årige, der ser YouTube. Ja. Generelt er målgruppen jo alle danske børn. Jeg mener, alle danske børn bør blive mere kreative, end de er. Men generelt er dem, der ser med, nogen, der synes, det er fedt at tegne. Så det er dem, der kender dig. Og hvor mange er det nu, der kender dig? Fordi du er kæmpe stor i den her verden. Om det kan vi jeg er kun 1,87. Ja. Men altså, jeg tror, der er rigtig mange børn, der ved, hvem Laksrytteren er. Enten har de hørt det, eller de har set en video på et eller andet tidspunkt. Ja. Jeg har over 1 million følgere, men det er sådan lidt på tværs af platforme og TikTok og sådan noget udlandet. Så du er en kendis, hvis ikke lige man var sådan nogle gamle mennesker som os, der sidder her på scenen. Ja. Så vi skal lige have et lille klip med dig, som jeg har fundet frem, så alle er med. Hey YouTube, det er Lakse. Jeg har fundet en hel masse fantastiske tegnevideoer inde på TikTok, og dem skal vi gøre efter i dag. Lad os bare komme i gang. Den første video, den kommer her. Der bliver revet nogle fedtfarver på et rivjern. Riv. Bagepapir. Okay, det ser jo for fedt ud. Du skal bruge et strygejern, nogle fedtfarver, og så bare ned og lave noget smelte. Det er ikke altid, de der TikTok-videoer virker i virkeligheden, men nu giver vi det et skud. I videoen, der har de sådan en skarp kant. Det er ligesom lige et kunstværk bagefter. Jeg har et lille bitte rivejern, og så har jeg de her fedtfarver. Okay, den her er meget flot. Du skal huske at tage sådan nogle lækre slow-mo-billeder, Mark. Ellers er der ikke nogen, der tør subscribe til kanalen. Det ser sygt flot ud. Det ser sygt flot ud. Tak. Og den måde, du lige får tableret mediet, vi skal have nogle slow-billeder her, så man rigtig kan få subscribet og være med. Det er sådan, en professionel gør. Nu kan vi jo prøve at sætte lidt sprog på. Altså, da jeg sad og hørte den der gennemgang af sådan legeformer, så er det vel glid, vi har her. Ikke? Det er inkluderende, det er roligt. Tegning, tror jeg også var nævnt. Kan du genkende dig selv i den der sprogliggørelse af leg? Ja, jeg synes faktisk, det var meget fint at få et overblik. Jeg tror også selv, jeg er bedst til 1'eren og 3'eren. Ja. Altså, jeg laver på YouTube, det her med at vise frem. Nu viser jeg, hvordan du kan gøre det her, så kan du selv prøve. Eller det her med at dykke ned i og sidde og lege med perler eller tegne. Så det kan jeg godt. Jeg er måske dårlig til toren. Det der med at rutsjebane og kravle træer og sådan noget. Du bliver lidt forskrækket måske? Ja, jeg bliver faktisk lidt forskrækket. Lidt højt og skrækket. Og så skal vi lige have det der med, fordi det ser vi jo ikke i klippet her. Men du har jo interaktion med børnene. Du modtager tegning, og du går i dialog. Hvad er det for et samvær, I har? Altså, jeg har prøvet at bygge et community op, hvor at man har lyst til at deltage. Så det skal være fedt at se med, og man skal blive inspireret af at se mig tegne. Men man skal også have lyst til at selv finde tegnegrad frem, mens man sidder og ser YouTube, eller hoppe med på nogle af de konkurrencer, vi laver. Så det er sådan rimelig åbent. Min Instagram kan man altid skrive til, eller man kan få sine forældre til at sende en Facebook-besked af sin tegning. Og så ser jeg den. Man kan være med i konkurrencer. Man kan få noget feedback på sin tegning. Så hele, hvad kan man sige, lejen foregår hele tiden sådan tværmedielt. Fra det digitale ud til det fysiske og tilbage til det digitale igen. Stefan Hermann, det er jo ikke dig, der står der og underviser de kommende pædagoger og skolelærer trods alt. Du har ansvar for, hvad der foregår derude i klasselokalerne, og det er jo ikke fordi nødvendigvis, at undervisere eller pædagoger sidder her og river fedtfarver og er performativ på samme måde som lakserytter. Men er der noget i det her sprog, som er inspirerende og relevant også for fremtidens lærere og pædagoger? Ja, det er det bestemt, men det gør de faktisk også. Der er jo faktisk værkstedsundervisning på for eksempel pædagoguddannelsen, og jeg synes egentlig, at uddannelserne, både til læger og pædagog, har taget nogle gode skridt frem med etableringen af legelaboratorier, og man kan sige, at den pædagogiske læreplan er jo også blevet indarbejdet i pædagoguddannelsen. Vi har et enkelt billede med faktisk fra din skole, og der kan man sige, det er lige præcis den der leg, som Laksrytter synes er lidt farlig. Jeg har faktisk prøvet den der rutsjebane. Ja. Den passer godt til dig så. Ja, det var fart på, ikke? Ja. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at adressere noget af det, som Skovbjerg talte om lige før, nemlig den der aggressionen i sproget. Og det var jo så fint at reagere på det, der foregik i morges, da man naturligvis på Godmorgen Danmark diskuterede uddannelsesdebatten, og,
Og professor Line Tanggaard sad der sammen med den skoleelev, som vi også skal møde lidt senere. Og så blev der så åbenbart sagt, implementere leg. Og det er jo sådan noget, man gør, hvis man er voksen og skal have en virksomhed til at køre. Vi skal have implementeret et eller andet modul, eller en ordning, eller en kultur. Vil du også reagere på det, og hånden på hjertet, Ellen Trane, hvis du sad og lyttede det og sagde, implementere og leg, det rimer ikke? Jeg tror ikke, det ville stikke lige så meget på mig, som det så gør på nogen. Men det er jo to verdener, der mødes, hvor den ene er en management-verden, og den anden jo er, altså, må man ikke sige fri leg, men altså, i mit univers, så er det jo det er jo to forskellige verdener, der støder sammen. Jeg tror så bare, det er vigtigt, at vi ikke gør legen til noget, der er reserveret i nogle rum, der hedder praktisk-musiske fag, eller de håndværksmæssige fag, men at vi får legen integreret i alt. Altså, det er jo, for mig er legen jo lige så meget en tilgang. Det er jo en læringsstil, det er jo en kreativitet, det er jo en måde at gå til tingene, hvor jeg jo også prøver at ligesom understrege, jeg synes, det er, nogle gange så bliver der sådan en opfattelse af rangering, hvor legen er så under læringen og dannelsen, og legen er noget, der er for ondt de små. Hvor jeg synes, at det er noget, vi skal tage med os hele livet. Jeg blev så glad i går, da Lego fremlagde regnskab, og alle sagde ligesom, på grund af corona. Men altså, netop på grund af corona, så var der så rigtig mange af os, der havde leget med Lego-klodser med vores børn derhjemme. Og det der med, at voksne jo også skal lege. Ikke bare i vores hobbyliv, men jo også i vores hverdagsliv. Og på den måde tror jeg nogle gange, at det er bedre, at der er en McKinsey-konsulent, der siger, implementerer legen, men faktisk forstår, at legen også er vigtig, end at man bare siger, at det var så det forkerte sprogbrug omkring det. Mm. Så ja, det stikker jo lidt, men på den anden side skal det jo. Det skal jo være med hele vejen. Ja. Og tanken er jo ikke, at det er det forkerte sprogbrug omkring det, men at sproget påvirker den måde, vi ser på legen. At nu skal vi sørge for at have nogle moduler, så vi kan få leget, så vi kan få motion, eller så vi kan få ild til hjernen, så vi kan lære noget mere, eller hvad det nu er. Altså, du sidder her og nikker. Kan du genkende den der sådan, at legen bliver gjort til noget, som er instrumentelt? Ja, og det er jo lidt det samme, men også når vi snakker, jeg er jo glad for tegning, og vi tit så snakker vi om, at tegning det er så noget, som man kan bruge i sin fritid, eller det er nogen, der er gode til det i klassen. Men jeg synes jo, tegning er et redskab, og en måde at tale og tænke på og kommunikere på, som måske burde ligge på linje med nogle andre ting, man kan lære i skolen. Så jeg kan godt se det her med, at hvis vi nu kunne tage legen og lægge den over læringen, så tror jeg, vi vil lære mere. Så mestre en tegning, eller mestre at tegne på samme måde, som man mestrer at læse og skrive, cykle, hvad som helst? Jamen, altså, det er ikke fordi, at alle skal gå ud og være den nye Picasso, men det er et spørgsmål om at sige, hov, kan vi putte et ekstra redskab ned i værktøjskassen, der hedder, at når vi skal forklare noget, som er bedre fortalt visuelt, så har jeg den evne, i stedet for kun at kunne stave, eller være god til matematik. Mm. Jakob Mark, hvad siger du? Jeg siger, at i en årrække, så har man i hvert fald gerne vil instrumentalisere legen. Det synes jeg har været helt åbenlyst. Og det minder mig lidt om, når jeg har hørt voksne sige, at man skal sætte fritid på skema. At nu skal vi have fritiden ind i skoleskemaet. Altså, det kan man ikke. Det er jo det modsatte af hinanden. Og leg kan godt være godt for læring. Leg kan være godt for den koncentrationsevne, der er, når man skal modtage undervisning. Leg kan også fremme forståelse. Men leg er et mål i sig selv, og den forståelse, synes jeg, var ved at glide ud, både af børne- og skolepolitikken i Danmark, fordi alt har skulle handle om at instrumentalisere og bruges på noget senere. Og det var næsten så galt på et tidspunkt, at børn i sig selv var instrumenter. Altså SF for eksempel gik til valg på et tidspunkt for nogle år siden på, at børn er vores bedste aktie. Godt så. Og det var din egen butik. Børn er fandme ikke aktier. Ja, det er derfor, jeg siger det. Altså, børn er børn, og børn skal bare have lov at være børn. Og leg er leg, og leg skal have lov at være leg. Så når vi forsøger at sige, at noget er fantastisk, så kommer vi til at putte et måske det, som Rosa vil kalde for, et aggressionssprog ned over os. Pludselig bliver barnet så vores aktiv, eller vores værdi, eller i stedet for at finde ud af, hvad der så passer bedre i sprog. Ja, det blev det der med, at så bliver det et instrument til noget, altså at være en del af et samfundshjul, og vi skal have dem ud og være en del af et arbejdsmarked, og de skal lære lige præcis det, vi synes er vigtigt inde på Christiansborg, fordi vi har besluttet, at der er nogle mål, der er meget vigtige. Altså så handler det ikke kun om formål, men også om mål. Så handler det ikke om dannelse, så handler det kun om nogle bestemte snævre ting, som voksne synes er vigtige. Og det er ikke fordi faglighed og færdigheder ikke er vigtige, og man kan også opnå færdigheder igennem leg. Men det er bare vigtigt at sige, at leg skal have plads i sig selv. Fritid er et selvstændigt mål. Og så er der også noget med, at her sidder vi og snakker. Jeg kunne godt tænke mig at aktivere jer lidt derude ved skærmene. Så lad os lige lave en meningsmåling. Hvis man nu, man kan stemme ja eller nej. Og spørgsmålet lyder, genkender jeg aggressivt sprog, når det kommer til leg? Stem løs.
Så taler vi videre. Du markerede, Stefan Hermann. Jeg mener bare to ting. Altså, jeg tror, at, jeg synes, man skal passe på, at der ikke går mikroaggression i det, når en stakkels styrfer prøver at bruge det sprog, han nu har til rådighed i forhold til, hvordan lejen kunne fylde mere. Jeg tror, man skal forskellige brancher, fag, mennesker skal overskride deres sprogspil og lytte til intentionen. De her ting, vi taler om, har vi haft i hele vores pædagogiske historie. På den ene side, ideen om, at vi har stærkt opdelt og parcelleret tid, så er der skole og lærdom, så er der fri tid til leg. Så på den anden side, hele den her bestræbelse på at integrere legen, som også har en ekstremt stort instrumentaliseringsmoment i sig. Hey, hvis vi danser de tyske verber, bliver de bedre til, osv. osv. Så jeg tror, vi skal erkende, at det er nogle dilemmaer, som simpelthen virker og har været der rigtig, rigtig længe. Men når du taler om den stakkels djøffer, altså, så vil det sige, at du anerkender egentlig ikke, at det måske er blevet at der er kommet en djøffisering af sproget om leg. Jo, men præmissen om, at vi skal have foragt for den, som måske ikke mestrer sproget, det indebærer en lukning, som betyder, at det efterhånden kun er en pædagog i pædagogikens idéhistorie, eller måske en PhD i pædagogik, der kan være med i samtalen. Jeg anerkender fuldt ud, at det er faktisk utroligt vigtigt, at vi prøver at være omhyggelige med vores sprog, og med de betydninger, sproget bærer, når vi taler om leg, eller kærlighed, eller skole, eller arbejde. Men alting er vel, du kan kalde det sprogspil, men det kunne også være en magtkamp. Altså i virkeligheden, hvad er det for nogle ord, der får lov til at vinde, når vi taler om leg? Og Skorbjergs pointe omkring, at det måske vil nuancere vores forståelse, i stedet for at sige, wow, så er der fri leg. Og jeg ved ikke, hvad I foretager, men I gør det bare. Jamen prøv at høre, det jeg sagde, det var, jeg sagde, at man skal lægge afstand til foragtmomentet i det. Jeg sagde ikke, at analysen var forkert. Jeg sagde, at betydningen i det, jeg synes, du skulle invitere ind i samtalen og prøve at forstå intentionen. Og jeg tror ikke, intentionen var, nu skulle der være sådan en russisk majtærsker og stenhård topstyring, der skulle gennemføre lejen. Det var ikke det, jeg læste i udsagnet. Jeg kan jo selvfølgelig have taget fejl, fordi jeg kender konteksten. Jamen, jeg er meget enig i, at vi skal ikke have fark for mennesker, hvis de mener det godt. Altså, hvis de forstår dilemmaerne, og jeg tror, vi er enige, Stefan. Men problemet er, at der er nogen, der har haft fark for det, jeg mener er pædagogikken. Altså, jeg mener jo, at der er nogen i djøf-laget allerlængest oppe, som har siddet og vil styre både børne- og skolepolitik. Jeg har siddet i forligskredsmøder, hvor at det ikke var folkeskoleforligskredsen, men et andet ministerium med rigtig meget magt og forståelse af økonomi, som skulle sidde og diktere pædagogik i Danmark. Og det mener jeg er foragt for det leg er, og for det undervisning og dannelse er. Så jeg er enig med dig, men bare for at sige, det kræves også, at de ikke foragter pædagogikken og legen. Ja, bestemt. Jo, nu hører vi sådan ligesom sidst SF var i regering, alt det dårligdomme, der så kom ud af det. Altså, al respekt, jeg synes faktisk, vi er meget, meget længere, end vi var, da Finansministeriet dikterede meget store dele af skolereformen under SRS-SF-regeringen. Altså, jeg synes, vi er i høj grad et andet sted, hvor vi også begynder at være nuanceret omkring det. Og jeg synes jo sådan set, jeg bruger stadigvæk begrebet fri leg, men altså hele gennemgangen også af både sådan legens historie og hvad den betyder sådan almen menneskeligt, synes jeg jo er et helt andet sted, end hvor debatten var for 5-6 år siden. Og jeg tror også bare, det er vigtigt ligesom at holde fast på, at ja, det er rigtig godt med fri leg. Mine unger, de elsker at gå rundt i nattøj hele lørdag og bare lege med Lego og få lov til at sætte dagsordenen og hvad de vil. Men nogle gange, så kører lejen også af sporet, eller bliver det her systemiske mønster, eller den ender i en slåskamp. Og nogle børn trænger jo også til at bruge lejen til at få udfordret deres egne grænser, fordi det man ikke kunne i går, det kan man måske i morgen. Men hvis man ikke bruger lejen også til ligesom at ture og kaste sig ud i noget, og dermed også udvikle hvert enkelt menneske, så misser man jo også de muligheder, der er i lejen. Det er jo ikke en underkendelse af, at lejen har en værdi i sig selv, men det er jo også bare en konstatering af, at man skal have mere viden, end at bare sige, at leg er godt, for også at bruge det som pædagogisk redskab i den udvikling, der skal ske i vores dagtilbud og i vores skoler. Og så skal man selvfølgelig også beherske det. Og det er jo der, hvor jeg synes, det er farligt, hvis vi kun gør leg til et element i de praktisk-musiske eller de håndværksmæssige fag. Fordi det er jo sådan set er noget, der skal være underliggende i hele den måde, som vi arbejder med læring på. Og så skal der selvfølgelig være frirummene, hvor det er børnedikteret. Og det er ikke hinandens modsætninger. Det er sådan set nogle forudsætninger for, at vi får udviklet hele mennesker eller børn, der bare trives og er en del af det inkluderende fællesskab. Jakob Meier, jeg ved ikke, om du fik lyst til at reagere på den politiske hilsen der. Jeg er glad for, at vi har en corona-afstand trods alt herovre. Ja, nej, men jeg valgte bevidst at bruge SF som eksempel på noget, hvor jeg mente, det var gået galt, fordi jeg ikke orkede det, men man skulle sidde og sige, hvad de andre havde gjort. Jeg kan bare sige, at jeg mener, at den der ideologiske debat omkring lejen, omkring instrumentalisering af børn,
den eksisterer stadig. Og det her eksempel på Finansministeriet, der vil blande sig, var faktisk fra sidste valgperiode. Så jeg tror nu stadig, det er noget, vi skal være opmærksomme på. Men jeg er sådan set enig i, børn har godt af, det blev der også sagt før, af uddannede voksne, der kan være med til også nogle gange at rammesætte lejen. Men det kræver jo så også, og det bliver jo så en ressourcediskussion, at der er uddannede voksne. Der er rigtig mange, der ikke er uddannet i dag, som har uddannet sig i det her. Og det kræver også, at de har ressourcer og tid til at rammesætte lejen. Hvor der er jo rigtig mange i dag, der føler, at det har de ikke. Det bliver brandslukning, de løber rundt, og så når de ikke at lave den der rammesætning, så det mener jeg er en af hovedudfordringerne i dag. Det er simpelthen, at der ikke er tid derude. Ja, det er en udfordring. Ledelse, den faglighed, den uddannelse, det uddannelsesniveau, der skal være, er også en del af diskussionen. Men altså, jeg sagde jo også indledningsvis, jeg synes jo, det er paradoksalt, at de har valgt at gøre det her emne til noget partipolitisk. Altså, sidste år, vi blev ikke engang inviteret med til forhandlingerne om børneområdet. Det samme gør I år. Det er jo også en måde ligesom at gøre det til noget, som bliver konfliktfyldt, i stedet for, at vi prøver at rykke det her område videre, og netop komme væk fra, at nogen taler om det mere instrumentelt end jeg så egentlig synes, at vi begge to gør. Fordi det er jo også en del af det at flytte børneområdet fra at være low politics til i høj grad at blive high politics og få en bevidsthed om, at Heckmanns kurver ikke kun er noget, vi kender til i det her rum. Og det er men så her, hvor uddannelsesdebatten kan komme til at blive sådan lidt en parterapeut. Fordi jeg kan godt høre, der er masser at tale om, og det er jeg sikker på, at I også kommer til at gøre bag borgens mure, du markerer. Jeg studser lidt over, vi snakker lidt meget om Lego-klodser, vi snakker lidt om de små klasser. Jeg synes, der hvor det virkelig knækker med legen, det er, når de bliver lidt ældre børnene. Vi har, altså, når vi nu snakker om, hvordan skal vi snakke, og har legen blevet djøfificeret? Vi har et samfund, der nægter at lege. Vi har nogle store institutioner, måder at arbejde på, måder vi har kontorfællesskaber osv. på. Så altså, det liv, som man skal ud og leve, det arbejdsmarked, man skal ud på, er jo ikke playful på nogen måde. Og det er jo et problem, for det betyder, at når man forlader noget, der ligner 5. og 6. klasse og begynder at skal kigge frem mod, at der er noget med prøver, der er noget med nogle eksamener og karakterer og karakterræs, lige pludselig, så skal vi passe ind i en form. Vi skal passe ind i, at vi leger derhjemme, og det gør vi mindre og mindre, fordi vi skal have mere og mere tid til vores fritidsjob, og vi skal have de gode karakterer og alle de her ting. Så jeg synes, det er rigtig interessant, hvis vi kunne kigge på, som med et afsæt i dag selvfølgelig, at sige, jamen, hvordan kan vi tage lejen med fra skolen, videre op igennem uddannelsessystemet? Fordi lejen går hånd i hånd med kreativitet, som går hånd i hånd med innovation, som går hånd i hånd med gode idéer, som på sigt er penge på bunden. Ikke? Og det synes jeg er meget interessant. Det er jo interessant nok at påpege, at de store børn jo sådan set sjældent leger end sige unge eller voksne, men måske har vi forestilling om, at lejen hører barndommen til, og så har man fået lavet det fundament, som man så kan blive stor og stærk på langt ud i fremtiden. Er det for gammeldags måde? Nej, men det kræver nok den selvfølelse, at så har vi jo så sagt, at voksne organiserer lejen, hvad hedder det, i festivaler eller for eksempel i foreningsliv. Jeg har spillet håndbold hele mit liv, det er jo også en form for koreograferet leg med regler osv. Jeg synes, vi kommer til at fokusere meget på, at der har været en instrumentaliseringstendens, som jeg fuldstændig anerkender også eller kritiserer, som handler om at gøre børnene til en produktiv kraft, og udgrænse lejen, eller også nogle gange sige, hey, det er lejen, der er vejen til, at Danmark overlever, fordi så banker vi kineserne, hvis vi gør som lakserytteren siger, ikke? Men det, vi også egentlig skal fokusere på, det er den enorme kommercialisering af lejen, som handler om at gøre børnene til gode forbrugere. Og den enorme overvågning, der er af lejen. Altså, hvad hedder det? De der børn, som holder op med at lege alt for tidligt, de er jo overvåget. Der er jo ikke nogen, der kan få lov til at brække et håndled, efter at have kravlet i træ længere. Og så kan de selv at sidde, hvad hedder det, på skærmen og lege, mens, hvad hedder det, gaffer kører kassen ind. Altså, det gør også noget ved legen. Det er også en koreografering af legen. Samtidig med, at, hvad hedder det, at leger har jo altid, altså Lego-klodser koster også penge for 50 år siden, ikke? Jeg tror, du kaldte det for en afromantisering af legen, da vi talte sammen forleden dag, at der sådan er en forestilling om, at det der med leg bag læhegnet, det er den rigtige leg i virkeligheden. Men nu befinder vi os et sted hen, hvor legen bliver for eksempel kommerciel eller overvåget, eller er overstået, når vi når til et vist stadie. Hvad kan vi gøre? Hvad kan du se for dig, hvis vi skal trække den med videre? Jamen, at på den ene side se den der, altså, jeg har svært ved at komme ud af den der romantik om min egen barndom, hvor vi bare så stak af i en lille skov, eller du ved, barndommens gade. Den har svært ved at komme af med.
Men jeg ser også et vist tab ved den der leg, som er pumpet med reklamer og YouTube, og så skal du købe noget nyt osv. Den er ikke særlig, den er ikke sanselig, som jeg forstår det, og den er gennemkommerciel. Men det, jeg tror, vi er nødt til i hvert fald, min generation, jeg kan ikke bare stå og være bange for det faktisk. Jeg er faktisk nødt til at prøve at gå ind i det, og prøve at deltage i det, og faktisk underkaste mig det en lille smule, for så at finde ud af, også at distancere mig for det. Og hvis en time med lakserytteren betyder 9 timer med alle mulige, der gør et eller andet, så er det en god digital leg. Jeg ved ikke, om I kan følge mig. Mm-hmm. Men den er blevet afromantiseret. Og det der, man ville putte legen alle steder hen, bidrager til den afromantisering. For romantikken har jo sin styrke i, at den så at sige koncentrerer sig om at være romantisk. Jo, men altså, jeg er fuldstændig enig, men jeg ser bare også den dimension, som handler om, at vi har presset, hvad det er, der ligesom er barndommen, til at være meget færre år, end jeg egentlig oplevede det var, da jeg var barn. Og jeg tror også, altså det er jo en samfundstendens. Jeg kan bare godt se nogle farting i det, som jeg ikke lige kan give svaret på, hvordan man ruller tilbage på. Men det ligger der også et politisk ansvar for. Der ligger der et kæmpe stort... Det er jo ikke bare de multinationale YouTube, eller hvad vi har af platforme. Altså der ligger der et kæmpe stort politisk ansvar, men der ligger jo også et forældreansvar. Altså når man oplever, at børn kommer hjem, at så må man ikke lege med gulgris længere, fordi det bliver der ligesom bestemt i 0. klasse. Ej, der er det, man godt nok færdig med at lege med gulgris. Så er det jo også noget, hvor det jo ligesom handler om, ligesom og genlegitimere. Altså, selvfølgelig må man da lege. Altså, Gurli er der en værd for ondt. Hun er en skøn lille grisebasse. Altså, og det er jo også det der med, altså, der er jo en tidligere pubertet, også helt sådan fysiologisk og andet, som er med til at presse nogle ting. Gurli gris, det er vanvittigt godt, at du ser det bare på engelsk. Så er det meget bedre. men min pointe er bare, at vi har jo også et forældreansvar. Altså, når forældre står sådan her med armene sådan nede langs siden, når børnene er på legeplads og ikke interagerer i legen, så er man jo også med til at sende et signal af, at legen er noget, der tilhører børnene. Men jeg kan ikke høre dig sige, at det er sådan set også vores politiske ansvar at sørge for, at barndommen og skolegangen for den sags skyld bliver mere legende og måske mindre læringsorienteret, hvis vi mener, at der godt kunne være lidt en magtkamp der. Jo, der er der en kæmpe stor balance. Det er et politisk ansvar at sørge for, at udendørsrammerne på skolerne appellerer til både leg og bevægelse, og at det der med at have et klatretativ eller en parkourbane ikke kun er noget, der foregår ned omkring den del af skolen, der så er indskolingsdelen, men også er omkring mellemtrinnet, også er omkring udskolingen. Der er der et ansvar, og det synes jeg da sådan set, vi har jo udvidet antallet af timer i de praktisk-musiske fag, håndværksmæssige fag. Vi har også en diskussion, hvor jeg egentlig oplever, at vi politisk er enige i, at de er nødt til at fylde mere på skoleskemaet. Så jo, der er et politisk ansvar. Jeg siger bare, vi kan ikke kun politisk, via politiske greb, rulle tilbage på det. Der er også nogle bredere tendenser, som vi bare er nødt til at forholde os til på godt og ondt, og hvor jeg tror, forældreansvaret og de der sociale dynamikker, der er, også spiller en kæmpe stor rolle, hvor vi hver især også er nødt til at tage et ansvar. Jakob Mark. Jeg tror, man kan gøre noget politisk, og det er, at man skal lade være med... Altså, man har ligesom i en årrække nu sagt til vores børn, I har alle muligheder. I den generation, der kan blive til alt i den her verden. Og så har man så også sagt i højere grad, det er ansvar for en læring. Det vil sige, at de har alle muligheder, men de har selv ansvaret for at opnå de muligheder. Og så har man bedt dem om at tage stilling til en masse svære valg tidligere. Allerede helt nede i starten og slutningen af folkeskolen, så bliver det vurderet for eksempel, om de er parat til uddannelse eller ej. Uddannelse er jo en leg. Og hvis man siger i 8. klasse til et ung menneske, du er ikke parat til uddannelse. Hvilket man slet ikke skal være i 8. klasse. Nej, altså det er en af de ting. Så når man tvinger det så langt ned i alder, at de skal tage så vigtige valg for dem selv, så mener jeg, at det bliver sværere for dem. Og så en lille refleksion ved siden af, der måske ikke har noget med politisk ansvar at gøre. Det er, jeg oplever sådan en tendens i samfundet til... Altså, jeg hører nogle af mine venner sige, jeg kan ikke sove længe. Fordi hvis jeg sover længe, så går der jo glip af dagen, og den dag kunne jeg jo bruge til noget. Altså, hvor det blev sådan helt... Jeg synes, vi har fået et samfund, hvor alt skal hele tiden gøre nytte. Hvor så tror jeg, der er mange, der siger, at de der ting, som ikke gør nytte, altså sidde på en ferie, ikke at se, når man spiller kort, eller hygge eller lege, der er blevet mindre tid til at bare lave sjove ting. Hvad er potentialet? Fordi jeg tænker, hvis der faktisk er tale om en værdikamp her, og det lyder jo sådan, ikke? At vi mener sådan set, at legen har et meget større livskvalitetsmulighed, og vi bliver sundere og gladere, og børnene får det simpelthen bedre af at lege mere, også de store børn. Hvad er det så for nogle gode argumenter, man skal trække, for eksempel ind på Christiansborg i den politiske debat, eller den folkelige debat, for at få undersøgt og foldet ud og argumenteret for, at vi bliver nok nødt til at se lidt på det her? Jeg tror, det her kommer bulrende, og jeg tror kun, vi har set starten på det, at sådan i mange år har det handlet om, at vi skulle nå et eller andet, og vi skulle være et eller andet.
Minds of 99, som er blevet meget populære, de synger om, at alt handler om, at man skal styres til at de synger, lad os være nogen lige nu, i stedet for hele tiden at være noget. Jeg tror, det kommer bullerne, at der vil være meget mere fokus på det gode liv. Kom ud i naturen, lege, være, opleve kunst, kultur. Vi har kun set starten på det, folk kommer til at kræve på det, tror jeg. Det er der allerede. Cottagecore, det er det nye, hvor man bager brød og går ud i naturen på Instagram. Det er mega populært. Du har simpelthen en niche der, Jacob. Du kan simpelthen blive den store profil lige om et øjeblik. Jeg hørte professoren, legeprofessoren sige, at de her legemedier kunne være alt muligt forskelligt. Og oftest også sådan lød lidt fiktivt og uhåndgribeligt. Og derfor tror jeg, at det bliver svært at romantisere, hvordan jeg legede i min barndom. Med hvordan man leger som 14-årig eller som 16-årig i 2020. Fordi der er en hel masse ting, der sker i legen, inde i din skærm. Relationer, digitalt. Og derfor kan jeg også godt se, at det kan være svært for en underviser eller en pædagog at ligesom på en eller anden måde forstå, hvad er det for en leg, som foregår lige nu. Hvordan kan den være relevant, og hvordan kan man blive klogere af den? Jeg har faktisk et rigtig godt eksempel. Nu sagde du, at en time med lakserytteren giver 9 timers tegnetid. Faktisk har jeg lige lavet et samarbejde med Skagens Museum, hvor vi har formidlet Anna Anker og kunst til børn. Og det var 30 timer med lakserytteren giver 3 års visningstid med sådan. Anna Anker. Det er det, man kunne godt kalde en god investering i djøfsk. Jeg er sådan en tvivl om, hvad skal man sige? Man kan jo sagtens sidde her som gammel hvid mand, der har forlæst sig på kritisk teori og så kun se forfald. Og det er også vigtigt at have den kritiske opmærksomhed. Men altså selv Adorno, når han gik gennem parkerne i Berlin, måtte jo se, at selv teorien mødte sin grænse, når de elskende kyssede hinanden. Og der er faktisk store fremskridt. Jeg mener faktisk, at den pædagogiske læreplan er helt genuint politisk fremskridt på lejens vegne. Jeg mener, at det, at det kommer ind i uddannelserne, det er, at vi i stigende grad får nogle begreber til at fremlejen, både dens frie form og dens koreograferede, herunder i forhold til dens nye rum, altså de digitale osv., det er da fremskridt. Og det skal vi huske at påskynde, samtidig med, at vi er opmærksomme på faldgrupperne. Og det bedste, man kan gøre for lejen, tror jeg, det er at styrke lærer og pædagoger. Og så lige en kritisk moment. Noget af det mest trængte i den pædagogiske verden, når det handler om lejen, det er fritidspædagogikken. Mm. Det er ikke skolepædagogikken, det er heller ikke dagtilspædagogikken. Det er fritidspædagogikken, den der pædagogiske form med skrammel legepladser under krigen og til værksteder og det ene og det andet, den er enormt trængt. Ja. Og den dør, hvis vi ikke gør noget. Hvis man skulle være sådan lidt dramatisk. Skal vi så lige give den lidt kunstig åndedræt her? Fordi der er selvfølgelig noget med skoledagens længde. Den kan jo godt udfordre en lille smule. Der kan også godt være noget med, at vi ikke allokerer ressourcer, eller at man er så træt, når man kommer ind fra skole, at man nærmest ikke kan overskue. Hvad var det så, jeg skulle i min fritid andet end at sidde der med min skærm? Hvad har vi af muligheder? Jamen, jeg tror, vi har mange muligheder på fritidspædagogikken, uden ligesom at sige, at det er den eneste løsning. Hvis man ser det, der skete i København, hvor fordi lovgivningen for fritidshjemmene er anderledes, end den er for SFO'erne, så blev det jo en spareøvelse for en kommune. Og det kan vi jo se, det der andre kommuner, der også har gjort, så man er jo nødt til at få ligestillet fritidspædagogikken og fritidshjemmene i lovgivningen med SFO'erne som organiseringsform. Fordi nogen fungerer en SFO for, andre fungerer et fritidshjem for. Der er forskellige pædagogiske tilgange til ting. Så lovgivningsmæssigt kan man sådan set gøre noget for at fremme fritidspædagogikken mere, end den er i dag. Og så tror jeg også bare, ligesom vi havde en diskussion for nogle år siden i forhold til vuggestuepædagogikken, altså skulle man give den et selvstændigt liv, hvad skal man have fokus på? Så tror jeg sådan set også, at Stefan og hans kollegaer har et ansvar for, at man på pædagoguddannelsen, og jeg synes egentlig, man er bedre til det på PAV'en, end man er på pædagoguddannelsen, ligesom også får fokus på, hvad er det for nogle forskellige aldersgrupper, der er forskellige pædagogiske tilgange til. Og det kan vi jo kigge på, når vi skal lave ny reform med pædagoguddannelsen. Det kan vi. Nå, det lyder godt. Vi skal holde øje med, hvad der kommer til at ske. Ja, ja, altså, uden at det hele skal handle om økonomi, så de kolde tal er, at man sparede jo 1,2 milliarder på SFO'en, da man ændrede i skolevæsenet. Og det er bare penge, der kan mærkes. Tiden i SFO'en blev også kortere, og det betød, at der var mange forældre, der sad og tænkte, er det bedre, at mit barn bare får lov at gå hjem? Og nogen har endda sagt, så kan de beholde pengene i lommepenge i stedet for. Ikke? Dertil er der så kommet 2 milliarder yderligere kroner i besparelser. Og det betyder jo bare noget for antallet af pædagoger, der er derude. Men det, som jeg egentlig oplever det værste lige nu, eller som jeg er bekymret for, det er, at SFO'erne i højere og højere grad bliver noget for de få. Altså hvor at det fede, da jeg var lille og gik i SFO, og vi tog de allerseneste busser hjem, vi overhovedet kom til, det var fordi alle gik der.
det var ikke kun for de få, det var ikke kun for de udsatte, det var ikke kun for mellemgruppen, alle gik der, og der er det i høj grad ved at blive for de få. Så jeg mener, at løsningen dels er at give længere tid i SFO, og det vil sige kortere tid i skole, mere tid til fritid, og at man styrker området økonomisk igen, og så synes jeg, det er meget klogt, det Ellen siger, at man giver det noget selvstændigt pædagogisk fokus, for det har man ikke gjort i mange år. Se, nu satte jeg jo en meningsmåling i gang for lidt tid siden, og jeg er da lidt spændt på, hvordan det ser ud. Jeg spurgte jo, om du ved skærmen kan genkende, at sproget om leg er aggressivt, og der kommer jeg har simpelthen fået et stykke papir her. Det er så fint. Ja, men det er så fint, og det er skrevet med store typer, så jeg kan se. 3 af 4 siger ja til det spørgsmål, og 25%, altså hver 4, siger nej. Det kan betyde så meget, hvad jeg lige vil sige, men noget af det er jo, at vi får en opmærksomhed omkring, hvordan det er, vi taler sprogligt. Hvad kan vi bruge det til? Fordi du var jo inde på det før, Stefan Hermann. Det der med, at det kan godt, der er godt lidt ordgymnastik i det, ikke? At vi siger, at der er det rigtige, forkerte sprog. Men det kan også være det modsatte, altså at vi i virkeligheden bliver meget mere nuanceret og får en ny arena at spille på. Hvad kan vi bruge det til? Jamen, det kan vi bruge til at bevidstgøre os selv og hinanden om legen, dens former og dens vilkår og også dens muligheder. Både sådan som mennesker og børn og unge, men også som politikere. Også som, hvor man har brug for at bryde ud af stereotypien om, at leg det er det uproduktive, det der ikke kan sættes på formen. Det er det, der er sådan lidt hippie-agtigt, og så er der det virkelig, det der bringer nationen fremad. Den er vi ved at få overskrevet lige så stille og roligt, fordi vi får et andet begrebsapparat. Det kan give pædagoger og lærere nye, muligt for at åbne nye, hvad skal man sige, didaktiske rum for børnenes læreprocesser i skolen, og nye rum for børnenes erkendelse, fantasiudfoldelse i dagtilbud. Og det er faktisk vigtigt. Legen har også været noget, vi alt for meget bare påkaldt os som noget særligt dansk. Og skægt nok har der aldrig stået nogen formålsparagraf, for det kommer jo først, da I ændrer dagtilbudsloven. Så der er faktisk brug for at give det et professionelt ophæng, som ikke er sådan et instrumentaliserende ophæng. Og det, jeg tror, det er godt. Mm. Se, din store bøn var jo lige før, at i virkeligheden de store børn, og måske også de unge og de voksne, kan lege noget mere. Hvis du nu skulle sende et budskab afsted her til nogle beslutningstagere, som du faktisk jo har siddende her, hvordan lyder det så? Har I en lang tid? Nej, jeg synes, der er flere pointer. Det ene er det her med at på en eller anden måde kunne tage lejen med videre ud i verden. Jeg tror, at der er noget med nogle dagtilbud, der er SFO tilgængeligt. Der er noget med, det er meget dyrt at gå på musikskole og billedskole. Det kræver noget af en familie at have den type leg i sin hverdag. Så tror jeg faktisk også, at det er noget med de små ting. Det her med at sige, jamen, i stedet for, at vi nu skal lære ting udenad, og vi skal huske på, hvad det er for nogle prøver, de prøver, vi skal op til, der skal vi så også huske ting udenad. Kan vi vende på hovedet og sige, hvordan kan vi formidle, hvordan kan vi underholde og lære på samme tid? Hvordan kan vi blive klogere, mens vi også har det sjovt, og så på en eller anden måde få læringen ind sådan lige så stille ad gangen. Jeg tror ikke, det skal være de helt store reformer, men løbende, så vi på et eller andet tidspunkt kunne kigge på, at det var relevant, at man fik karakter for noget, der var så uhåndgribeligt som kreativitet, eller som samarbejde. Eller det kunne være, at man blev bedømt i, hvor god man var til at finde på, frem for hvor god man var til at huske udenad. Rykker du så ikke i virkeligheden lejen ind i sådan et felt, hvor det ikke længere er, hvad kan vi sige, helt personligt og nært, og man kan være bange for at tænke nu, hvis det er en sensor, som ikke har forstået lige præcis min ekspertise i glidleg? Måske er det simpelthen ikke bare et tal, man skal have, men man skal have flere beskrivelser, ja, og personlige kommentarer. Men jeg tænker faktisk også, at set udefra, at hvis man havde et uddannelsessystem, som gik ind og vurderede nogle sådan føle-føle begreber, eller nogle kompetencer, som var kreativitet, samarbejdsvillighed, energi og så videre, jamen så vil det afspejle resten af, arbejdsmarkedet til at sige, at det er de her kvaliteter, vi gerne vil have, og det er det, vi kigger på, når vi ansætter eller når vi leder efter de rigtige folk. Ja, der er der for alvor tale om en revolution her. Altså, vi skal i virkeligheden meget mere kvalitativt, kan jeg så også høre, vurdere empati, kreativitet, evnen til at lege, samarbejde, hvad det nu kan være. Hvad siger du til det? Jamen, det er jeg bestemt ikke uenig i. Altså, vi besluttede jo sådan set også at gøre de praktisk faglige fag og det at kunne det til en del af uddannelsesparathedsvurderingen. Nu tror jeg, vi kommer til at kigge på hele uddannelsesparathedsvurderingen, fordi man er jo altid parat til noget. Børn er bare parat til forskellige ting. Så vi kommer til at kigge på, hvordan den ser ud. Men det var jo en af de beslutninger, vi træffede i 18, at de kompetencer skal også fremadrettet indgå. Noget af det, vi også besluttede
besluttede, det var jo som en del også af gymnasiereformen, at sikre, at man på nogle gymnasier kunne have billedkunst af, have drama af. Nykøbing Falster, altså Morsø Gymnasium, har slået sig op på ligesom at være teater, og Gefion fik billedkunst af. Og selvom det kun er nogle få steder, hold da op, det var der en af de største kampe, jeg tog internt. Fordi, jeg skal da lige love for, at der var nogle ministerier, der ikke synes, at man skulle have nogle af de fag på allerhøjeste niveau. Men det var for at sige, der kommer også en skillelinje, hvor det handler om, at vi bare leger til, at det også er dyrkning af nogle talenter, som kan noget særligt på nogle kunstnerisk kreative felter. Og dem skal der jo også være plads til i vores uddannelsessystem. Så der skal både være plads til, at det ligger underliggende, men der skal også være plads til, at vi har talentudviklingen på de områder. Og der er vi slet ikke i mål endnu. Der kommer vi til politisk at kunne træffe mange flere beslutninger. Jakob Mark, lejen som en prisme, hvor igennem vi i virkeligheden undersøger, hvor er barnets udvikling og uddannelse på nogle af de her meget mere følelsesrelaterede begreber som empati, som kreativitet. Hvad siger du til? Altså, jeg er ikke meget for, at det skal... Altså, man kan jo gå to veje, hvis man vil have leg skal fylde mere. Man kan begynde at måle på det, fordi vi måler på alt andet. Mm. Eller man kan måle mindre på noget af det andet, og så fremhæve det. Altså, så jeg tror ikke så meget på det med karakterer og nye vurderinger og sådan noget. Jeg tror bare, vi skal sige, at det skal fylde mere. Og en lille teaser for senere i programmet her. Jeg kan ikke huske, hvornår det er. Men der skal vi simpelthen høre Nome Katzelsen, tror jeg, er som man udtaler navnet. Og hun har jo skrevet noget rigtig spændende om, hvordan hun har undersøgt, at læring i den danske folkeskole er blevet strategisk. Altså, og det er i virkeligheden, du sætter fingeren på det. Vi husker ting udenad, fordi det er det, vi ved, vi lige skal bruge til den prøve, der kommer. Sådan er det også i uddannelsessystemet. Det hedder teaching to the test. Og så når man går op og har haft prøven og fået den gode karakter, så er halvdelen glemt bagefter. Ja. Men man fik ikke rigtig noget ud af det. Man blev ikke mere formet af det. Man fik ikke eksperimenteret med det. Og det er jo den tænkning, vi skal have gjort op med. Og det er, fordi blandt andet karakterer fylder for meget. Og det er fuldstændig rigtigt, Nomi Katz Nielsen, som... Det er sådan, man udtaler. Ja, lige præcis, som jo også er professor, altså Center for Ungdomsforskning, som fortæller os om blandt andet de der meget begavede unge, som selvfølgelig finder strategier til at mestre det felt, som vi har rullet ud for dem. Fordi selvfølgelig kan de godt sørge for at klare sig godt igennem. Du markerede, Stefan. Ja, det er, jeg tror for først skal man... er der ikke nødvendigvis nogen sammenhæng mellem leg og kreativitet eller mestring af praktisk musiske fag? Der er ofte meget lidt for leg, meget lidt leg forbundet med at mestre for eksempel et instrument, så kan det føre til stærkt kreativt udtryk. Så hvis man gerne vil valorisere det, altså sætte pris på det, så skal man huske på, at vi havde en kæmpestor diskussion i 90'erne allerede internationalt, og vi havde det også i 0'erne om, hey, vi laver et alternativt nationalregnskab, nu er vi vant til at måle alt det der uddannelse, det formelle og det faglige, hey, vi sætter sgu lige tal på det andet, og så får du en voldsom instrumentalisering. Som har sin egen, formalisering og begrænsning, som man skal huske på. Så der tror jeg, der skal man være meget forsigtig. Men man formår jo at gøre det på for eksempel en uddannelse som designskolen. Præcis. Der formår man jo... Det er jo et professionelt fag. Ja, det er et professionelt fag, men det er jo stadig... Men nu har jeg gået på designskolen, og måden som man får i sidste ende, får man et tal. Men det, man får med, er også en til en bedømmelse af, hvad det er, man har lavet, hvad det er for et produkt, man har lavet. Og det er egentlig det, jeg lidt søger her, at vi husker på, at grunden til, at vi har en folkeskole, det er, at vi skal lave nogle individer, som skal gå ud og varetage samfundet på et tidspunkt. Så vi skal sørge for, at vi giver dem de bedste kompetencer til den virkelighed, de står overfor, når de er færdige. Og den virkelighed er jeg 100% sikker på, i fremtiden ikke bliver at være god til at kunne læse prøver af, eller lære op til en test, eller kunne ting udenad. Det er nogle helt andre kompetencer, som er essentielle i fremtiden. Men eksamensformer for eksempel, noget af det, vi diskuterede i forhold til gymnasierne, var jo ligesom, hvor vi har ændret nogle af eksamensformerne, var jo lige præcis en erkendelse af, at vi ikke bare skulle have en kundskabsaflæring, men at vi sådan set også skulle have altså det samlede produkt, og derfor HTX har længe haft det, man kaldte en portfolioeksamen, hvor man ligesom kædede nogle projekter undervejs, som man så samlede. Det var jo en af de eksamenstyper, som vi jo sådan set bredte ud og sagde ligesom, det er en god struktureret måde at arbejde på, hvor man netop ikke kun giver et tal for én ting og én kunde, man kigger på det der bredere perspektiv, som handler om dannelsen og læringen, og hvad er det for både kompetencer og kundskaber, vi skal have med videre. Men som sagt, jeg synes ikke, vi er i mål, men jeg synes virkelig, vi rykker nogle af de der dagsordner, også politisk, men der går også langt fra, at man træffer den politiske beslutning, til at det er den virkelighed, som man møder som barn eller ung ude i klasselokalet. Tak skal I have, fordi I tre niveauer civilsamfundsaktør, det kan vi godt kalde dig, og tegneaktivist, lakserytter, berigede os på den måde. Det er det formelle beslutningsniveau og praktikeransvaret. Tak skal I have, alle fire. Selv tak.